Mit navn det er Marco. Jeg har været hos Sureguard i 6 måneder. Mit navn er Sandra, og jeg er medarbejder hos Sureguard. Sureguard det er jo et sted, hvor du kan opbevare dine ting. Vi har over 200 butikker i Europa, og hvis du søger en lidt anderledes hverdag med nogle spændende udfordringer, så er jeg sikker på, at jobbet er lige noget for dig. Min første dag på arbejdet var rigtig spændende. Jeg kom rundt og fik lov til at se, hvordan butikken var og hvordan det hele det fungerede. Og derefter så skulle jeg prøve at gå en logcheck, som er, at vi går rundt og tjekker, om alt er, som det skal være. En interessant oplevelse. Men nogle af de ting, som vi gennemgår, når det er, vi oplærer personer generelt, så går vi rigtig meget op i at lave rollespil. Det er faktisk et rigtig godt værktøj, som vi bruger hos Sureguard, hvor vi laver rollespil på forskellige områder. Om du er ny eller om du er gammel medarbejder, så går vi igennem rollespil på daglig basis. Noget af det, jeg bedst kan lide ved Sureguard, det er faktisk, at man får lov til at skulle vise kunden, hvordan det hele fungerer. Så du får lov til at tage kunden i hånden og vise dem hele bygningen og høre, hvad de søger. Det synes jeg er rigtig spændende. At arbejde hos Sureguard, det indeholder faktisk en hel masse forskellige ting. Salg over telefon, salg face-to-face, der er faktisk forskellige arbejdsområder. Vi faktisk begynder at oplære nogle nye ting til hende, som eksempelvis den daglige drift, som foregår på kontoret, det vil sige alt papirarbejde som bank, og vi har nogle mål, vi skal nå, og for at kunne opnå de her mål, så det kræver, at vi har en actionplan. Hvis du er en energisk person, som søger varietet i dit arbejde, så det her helt klart noget for dig. Jeg er sikker på, at der i hvert fald er muligheder for eksempel for dig, for at kunne blive en del af vores team, for vi søger hele tiden nye medarbejdere. Vil du prøve noget nyt, så er det helt klart Sureguard, du skal vælge.